I'm into you. I'm into you. I'm into you. I'm into you. I'm into you, det er den nye subpage på minto.dk, som er Skandinaviens største modebutik online. Og det, der er så specielt ved det her, det er, at vi har foretaget en, det, vi kalder en crossover, hvor vi netop tager en tøjportal, som så opfører sig som et magasin. Og der kan nu læse interviews om kendte og deres tøjstil og anbefalinger af tøj og se deres klædeskab osv. Jeg elsker mode, og jeg elsker modebladet. Så bedre kunne det ikke være. Minto. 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 Minto.